sprælle. Hold nu op. Pelle, sprælle. Hold nu op. Pelle, sprælle. Hold op. Skal det isse, bare det ikke er din bevæger fisse. Ej. Sexet. Sexy bitch. Okay. Det er så mit knæ. Min isse. Min isse. Bitch slap. Hey, that's my boob. Don't even think about touch it. Min mor siger, at de der fisk, men det er bare fordi, jeg godt kan lide grøntsager. Min mor siger, at tyge mennesker ikke kan smile, men se selv. Big